Velkommen til denne video om verdensmål 13, klimaindsats, lavet i projektet Shaping Fairer Cities. Her fra Vejle Kommune vil vi gerne introducere jer til det emne og dele nogle af vores erfaringer her fra Danmark. Verdensmål 13 handler om at bekæmpe klimaforandringer og konsekvenser inden 2030. Det handler om både de forebyggende indsatser og om at sikre sårbare områder mod klimarelaterede risici. Siden 1880 er gennemsnitstemperaturen globalt steget med omkring 0,85 grader Celsius. Og da verdensmålene blev formuleret, var udledningen af drivhusgasser mere end 50% højere, end de var i 1990. Disse ændringer er med til at ændre klodens klimasystem. Det kan føre til skader, vi ikke kan rette op på, medmindre vi handler for klimaet. Udover forebyggelse af tilpasning til klimaforandringer, så handler mål 13 også om at forbedre undervisningen og viden på området, og om at styrke tidlig varsling af naturkatastrofer og klimarelaterede hændelser. I Danmark har vi som eksempel oplevet et voldsommere vejr på grund af den globale opvarmning. Siden 1873 er temperaturen steget med 1,5 grader Celsius. Samtidig er der øget nedbør og ændringer i vandstand og vind og grundvand. I Danmark har et samarbejde mellem bl.a. Dansk Statistik og 2030-panelet med inddragelse af bl.a. borgere, virksomheder, kommuner, eksperter og mange flere ført til en rapport med forslag til 197 danske målepunkter for de 17 verdensmål. Det er en måde at gøre verdensmålene vedrørende for den danske befolkning. I Vejle er vand en af de særlige udfordringer, som flere andre steder i Danmark. Byen oplever vandløbsoversvømmelser og kloakproblemer i forbindelse med ekstreme regnhændelser og med havvandsstigninger. Vejle er derfor i gang med at udvikle en stormflodsstrategi, der kan sikre byen, uden at det koster det skønne ved vand og natur. Det arbejde er der kommet denne video ud af. Vejle ligger smukt placeret i Vejle Ådal, ud til Vejle Fjord. Nærheden til naturen og vandet gør det til en attraktiv by at bo i. Men vores skønne beliggenhed giver også udfordringer. Det kan være svært at forestille sig, hvordan en stormflod vil kunne oversvømme Vejle. Her er en animation over, hvad der vil ske, hvis stormfloden rammer Vejle i dag. Vandstanden i verdenshavene stiger med 1 meter over de næste 100 år, og man forventer flere og mere voldsomme stormfloder. Det skaber oversvømmelse i Vejle Midtby, som skader vores infrastruktur og bygninger, hvilket skaber utryghed og tab af værdier i byen. I Vejle Kommune der er vi udpeget som en af de byer og kommuner, der skal forholde os til truslen omkring en stormflod. Når det er sådan, man bor, og Vejle by ligger tæt på fjorden, som den gør, så er der jo altid risiko forbundet med det. Vi har jo alle sammen hørt om de stigende vandstande i verdenshavene. Vi har alle sammen hørt om mere ekstreme vejrsituationer. Og det gør vi ved, at vi politisk arbejder med, hvordan vi kan sikre byen, hvis det er sådan, at vandet stiger i fjorden, eller hvis der kommer en egentlig stormflod. Vi ved jo ikke, hvornår sådan en stormflod kommer. Den kan komme i morgen, den kan også komme om 100 år, og den kan komme med forskellig styrke. Det er ikke helt det samme som sådan en tsunami-bølge, men det er lidt i den kategori, fordi det betyder, at vandet det stiger voldsomt herinde i Vejle og vil oversvømme hele Midtbyen, hvis vi ikke gør noget. Kunne man forestille sig, at man netop ikke lavede en mur her, men ligesom lod vandet stige og falde herinde over pladsen, så vi stadigvæk her havde det udsyn, som vi kan se, når vi står hernede og kigger ud i fjorden og ud på bakkerne, der er derude bagved. Vi er nødt til at tage hensyn til, at vi skal fastholde det gode møde med vandet. Vi skal have det smukke og det skønne ud af vandet, selvom det nu også er blevet en trussel for os. Så vi skal ikke bygge høje mure, så vi ikke kan være i kontakt med vandet, men vi skal derimod gøre det på en måde, så de ting, vi bygger som værn mod stormflod, de bliver noget, vi kan nyde og bruge alle de andre dage, hvor der ikke er stormflod. Det er noget af det, vi gerne vil prøve at se, om vi kan skabe med vores stormflodssikring. Hvordan kan vi beskytte Vejle mod stormflod på en måde, som skaber mere værdi for byen,
og rekreative muligheder, og samtidig kan tilpasses i takt med, at vandstanden stiger. Du kan holde dig orienteret og læse meget mere om Vejle stormflodsstrategi på vejle.dk/stormflod. I Vejle er vi desuden en del af DK2020-samarbejdet, og i den forbindelse udvikler byen en klimaplan. Det har vi inviteret Jette Vindum til at fortælle mere om, og Jette sidder som projektudvikler i Teknik og Miljø i Vejle Kommune. Så Jette, vil du fortælle noget om det arbejde, I har gang i? Ja, det vil jeg gerne. Så vil jeg lige dele min skærm, så vi kan se på lidt slides om klimaplanen. Ja, vi er med i det her netværk, der hedder DK2020, som er et projekt, som er startet af Realdania og Tænketanken Concito, som skal hjælpe de her 20 danske byer med i løbet af 2020 og lave en klimaplan, som viser vejen mod leve op til målene i Paris-aftalen på samme måde som med C40-byerne i verden har gjort det. Så Vejle Kommunes byråd har altså besluttet, at vi skal være med i det her netværk og lave en klimaplan, som skal sige, hvordan bliver Vejle Kommune CO2-neutral i 2050, og hvordan tilpasser vi os på kort og på lang sigt. Klimaplanen skal også beskrive de gevinster, der vil være socialt, økonomisk og miljømæssigt, og den skal vise og beskrive de rammer og partnerskaber, der skal skabes, for at vi kan komme i den her plan. Planen er altså både tilpasning og forebyggelse. Tilpasning, hvordan vi tilpasser kommunen til klimaforandringerne, håndterer oversvømmelserne, skybrud og stormfloder, og forebyggelse i forhold til at forebygge klimaforandringerne ved at reducere vores CO2-udledning, f.eks. ved at omstille vores energiforsyning, vores transportvaner og vores fødevareforbrug. I Vejle er vi langt med klimatilpasning, fordi vi ligger i en ådal. Vi har oplevet oversvømmelser mange gange og hyppigere, og derfor har vi netop, som det er blevet sagt, en stormflodsstrategi på vej. Vi har arbejdet med at indrette vores byrum, så der er plads til mere vand, og forsinke vandet i oplandet. Sikre på mange måder, at særligt Vejle by, men også andre områder, ikke oplever så mange oversvømmelser fremadrettet. I DK2020-planen, så skal vi også til at arbejde noget mere med forebyggelse, end vi har gjort hidtil. Altså energiforbrug, landbrug, fødevarer, transportvaner og forbrug. Klimahandlingerne, de skal ske overalt, fordi at vi har selvfølgelig som virksomhed i Vejle Kommune en vis udledning i vores egne bygninger, i vores egen måde at agere på. Men vi er også medejere af en række selskaber, affaldsselskab, spildevandsselskab, lufthavn, havn, trafikselskab. Og så har vi alle borgerne, der bor inden for Vejle Kommunes geografi, som jo i høj grad skal agere på nye måder. Når vi laver et klimaregnskab, så er det faktisk kun 3% af udledningen, som kommer fra Vejle Kommune som virksomhed. Og det vil sige, at vi har en rigtig stor opgave med at skabe rammerne for, at de øvrige parter i hele inden for geografien kan være med på den her vogn. Så vores klimaplan skal jo altså basere sig på partnerskaber. Vi kan gøre noget selv i forhold til vores egen bygningsdrift, kørsel, indkøbspolitik og medarbejderadfærd, men det har ikke en særlig stor CO2-potentiale. Hvis vi skal flytte rigtig meget CO2, så skal vi altså arbejde med, hvordan vi alle sammen som borgere og virksomheder ændrer vores adfærd. Og det skal vi gøre i partnerskaber. Vi skal oplyse og gå i dialog, og vi skal sikre, at vi kan træffe de grønne valg i hverdagen. Og så imellem de to yderpoler, der skal vi jo selvfølgelig arbejde med vores medejerskab af diverse selskaber, og vi skal arbejde med strategier og planer og dagsordner og politiske beslutninger. I forbindelse med, at vi har lavet klimaplanen, har vi talt med rigtig mange om klimaet. Vi har talt med de store sektorer inden for landbruget og varmeforsyning, og transportministeriet og boligforeningerne. Vi har talt med borgerne i forskellige faser og projekter. Vi har talt med erhvervslivet, og vi har talt med
egne forvaltninger og afdelinger i Vejle Kommune. Og så har vi fået lavet et klimaregnskab for hele Vejle Kommune som geografi, som siger, at vi har 3 store sektorer, hvor der sker den største CO2-udledning. Det er landbruget, det er 36%, og det er i høj grad dyrehold og arealanvendelse, hvordan vi dyrker vores marker og planteavl. Så er det stationær energi, el og varme, hvor vi importerer en del el, som er fossil stadigvæk, og vi har noget varmeforsyning, som kører på naturgas. Og så er det transportområdet, som i høj grad er vores personbiler, som kører på benzin og diesel, men jo også varebiler, tung transport og rutebusser. Og så har vi nogle mindre udledninger fra industri og affald. Og ud over det her, som er klimaregnskabet, der er der jo så alt det forbrug, som vi har, når vi køber varer uden for Vejle Kommune. Det er ikke regnet med i det her klimaregnskab, men der skal vi jo tænke, at det er stadigvæk en udledning, vi har. Vores udledning er allerede faldet siden 1990 til 2018, som vores regnskab er lavet på. Men så skal vi jo altså ned på et mål i 2030. Vi siger, at vores mål skal være 70% reduktion i forhold til 1990. Og hvis ikke vi gør noget, så kommer vi altså ikke ned og nå det mål. Så vi skal sætte gang i en hel masse forskellige ting. Men I kan se allerede, den blå del af søjlen, det er energisektoren, og der har vi allerede reduceret en hel masse. Hvorimod den grønne, som er transport, og den røde, som er dyrehold, de er ikke ændret ret meget. Og det er nogle af de sektorer, som vi skal lave om på, hvis vi skal reducere vores CO2-udledning, men som også er rigtig svære at tage fat på. Vi sætter os altså nogle mål, som er 70% CO2-reduktion i 2030, og så sætter vi os nogle delmål inden for de 3 store sektorer, energi, landbrug og transport, hvor vi siger, at vi vil have 65% af vores elforbrug forsynet med vedvarende lokalt produceret strøm fra sol og vind i 2030, og vi vil have 100% vedvarende energiforbrug i 2050. Og landbruget siger, at vi skal reducere deres udledning af drivhusgasser med 20% i 2030 og med 80% i 2050. Og så siger vi, at inden for transporten, der sætter vi os målet om 30% personbiltransport skal være omstillet til el i 2030, og 100% kollektiv trafik og personbefordring skal være omstillet til el i 2050. Og så har vi udpeget 9 indsatsområder, hvor vi skal gøre noget, altså de store energi, mobilitet og landbrug. Derudover skal vi håndtere klimaforandringerne. Og for at få alt det her til at ske, så skal vi også uddanne vores børn, voksne og vores medarbejdere. Vi skal arbejde med affald, vi skal arbejde med grønt erhvervsliv, vi skal se på grønne indkøb, og så skal vi se på kommunen som virksomhed. I klimaplanen, som jo skal være en plan, som skal gøre det lettere for folk at handle, der kommer vi først med 20 gode råd til borgerne om, hvad kan man egentlig starte med derhjemme ved sig selv, i forhold til sit energi, sin transport, sit forbrug, sin fødevarer, sit affald og sin klimatilpasning. Sådan at det skulle være til at gå i gang med at ændre vaner, som for eksempel at spise mindre kød, at undgå unødvendige indkøb, at overveje at tage cyklen i stedet for at køre bil osv. Tilsvarende siger vi, at i Vejle Kommune i 2021, der går vi også i gang med de ting, som skal flytte noget. Det er noget med at planlægge for, hvor skal vi have de her solceller og vindmøller, hvordan får vi udfaset olie og naturgas, hvor får vi lagt biogasanlæg, hvordan kan vi ændre på brugen af landbrugsarealerne, så vi får udtaget nogle jorder, som afgasser rigtig meget drivhusgas. Rejsning et sted. Hvordan omdanner vi transporten, så der bliver flere biler på el, men også færre biler i det hele taget, flere der cykler, flere der tager bussen. Så skal vi se på vores planlægning, hvilke lokalplaner for eksempel til, at vi indretter nye byområder på en klimavenlig måde. Vi skal se på bæredygtigt byggeri. En ting er, at vi bygger selv som kommune, men vi kunne også være med til at inspirere private bygherrer. Og vi skal se på en grøn indkøbspolitik som kommune. Så det er de indsatser, vi siger, dem vil vi gå i gang med i 2021. Og så for hver af de indsatsområder, der har vi i klimaplanen lavet sådan et opslag, som beskriver, hvad er det for nogle mål, vi har sat os inden for hvert område, både i 2030 og i 2050. Hvad er det for nogle barrierer og forudsætninger, der kan være for, at vi kan nå i mål? Hvilke partnerskaber skal vi indgå, og hvilke planer og politikker skal vi se på? Desuden, hvilke gevinster kan vi se, der vil være socialt, miljømæssigt og økonomisk?
Så klimaplanen indeholder altså sådan 9 opslag, man kan gå ind og kigge på, for at se på, hvad skal der til, for at vi kan nå i mål. Og den klimaplanen ligger sådan set tilgængelig online på vores platform, www.vejle.dk. Her kan man gå ind og læse i planen, og man kan faktisk også gå ind og komme med sine egne input til, hvad synes man ellers, at planen skal indeholde. Når nu planen forhåbentlig bliver vedtaget her i december, og vi skal have den implementeret i det nye år, så vil det jo være fint, at vi alle sammen kunne gå ind og komme med gode råd og input til, hvordan vi får ændret på vores adfærd og kommer i mål med det her. Det var lige kort om vores klimaplan i Vejle. Tusind tak, Jette, for at give os et indblik i det strategiske arbejde med at lave klimaplanen i Vejle. Man kan sige, at en ting er strategier, men for at tingene så også får en effekt ud i praksis, så skal det jo også implementeres på en måde. Og man kan sige, at en måde at gøre det på, som Vejle har praktiseret, er ved at arbejde sådan mere eksperimenterende og praktisk med byplanlægning og tilpasning. Og det er noget, som der også er sket i kraft af involvering af borgerne i byen. Og 2 eksempler på det har været udvikling af en ny bydel med inddragelse af skovhaver og nye måder at tænke design af byer, hvor naturen i højere grad inddrages. Og til at give os nogle perspektiver på det arbejde, så har vi fra Grønt Forum i Vejle Kommune Dana Cernat med. Og Dana, vil du fortælle os lidt om projektet med skovhaverne i den nye bydel? Hvem var ligesom initiativtager til det arbejde? Ja, det vil jeg meget gerne. Vi startede faktisk med en gruppe borgere, som ønsker at udbrede det her koncept om skovhaver i hele Vejle Kommune. Og vi var så heldige, at nogle af dem deltog faktisk i nogle ture, som blev organiseret til at starte med i udviklingen af nyårsborg-projektet. Og her fik vi så en mulighed for at få en areal, som vi kunne lege med, som skovhavegruppen fik lov til at bestemme, hvad der skal plantes for. Ideen var selvfølgelig, og formålet med det hele var at inddrage den her skovhavekoncept allerede fra starten af i projekteringsfasen og udviklingen af den nye Rosborg. Så vi har været så heldige, at stille og roligt vi fik en del af borgere tilknyttet til projektet, og vi har brugt alle vores kanaler til at sprede ideen, så andre også kunne se en idé i hvad skovhaverne kan i forhold til klimaforandring. Ja. Hvilke ressourcer har det krævet at gå i gang med sådan et projekt? Jamen det kræver først og fremmest, at selvfølgelig kommunen har stillet en areal, hvor vi kunne etablere skovhaverne for at vise en lille demoprojekt, hvad konceptet betyder i sig selv. Derefter så kræver det selvfølgelig, at der er nogle mennesker, der har kendskab til, hvad skovhaven er for noget. Hvad er det for nogle planter og træer og busker skal plantes for virkelig at opnå en skovhave og derved også en effekt. Det kræver også en lille smule ressourcer i form af penge for at kunne købe nogle planter, men det kræver også nogle ressourcer i starten af projektet til, at den kan etableres, skovhaven kan etableres. Så det har været fuldstændig en bottom-up projekt og baseret på frivillige, som har ønsket konceptet spreder så meget og inspirerer og motiverer andre til at bruge skovhaven som en integreret del af byudvikling, men også som en del af egen have, fordi man kan i princippet plante på en måde, som man også med en lille indsats kan bidrage til det her klimaforandringer, i og med at især træer og store busker er med til at binde mere CO2 fra atmosfæren, man planter nogle hjemhørende arter også, og oven i købet, hvis det også er spiseligt, så er det kun godt. Mm. Har der været nogle udfordringer undervejs i projektet?
Der har været selvfølgelig nogle udfordringer i form af etablering, fordi det der måske det kræver også nogle flere ressourcer til at starte med, men ellers når skovhaven er etableret, så kan den i princippet passe sig selv. Så i form af vedligeholdelse, så er der ikke ret meget lurearbejde efter et par år, når planterne har vokset til og taget fat, så skulle der gerne ikke være så meget. Men selvfølgelig i starten, ligesom i alle andre haver, skal der være en lille smule arbejde med at passe haven. Mm. Hvordan har I fået mobiliseret borgerne? Har det alt sammen været frivillige, som selv har henvendt sig, eller har I også arbejdet med at engagere nye? Altså borgerne har de selv henvendt sig, så det har været fuldstændig frivilligt, og det er drevet af egen interesse. Og selvom projektet og haven er etableret nu, og bliver tænkt ind i selve udvikling og projektering af nye rådsbog, så siger vi en stigende interesse og effekt af projekten, kan man sige, fordi det er nu folk begynder at henvende sig og spørge mere ind til, hvad skovhaverne kan, hvad der skal plantes, hvordan. Så ja, det er, kan vi sige, det har givet, det har været win-win. Især også for vores kollegaer, som også deltog i en del kursus og lært mere skovhaverne at kende. Så vi håber virkelig, at det er kommet for at blive i Vejle. Det er et super godt eksempel, og dejligt at høre, at det kommer nedefra. Man kan sige, at det andet eksempel, som du har haft med, det er det her design med natur. Kan du fortælle lidt om det projekt, og hvad formålet har været med det? Ja, det kan jeg godt. Design med natur er startet også som en bottom-up-projekt, fordi den er startet faktisk på en henvendelse fra en af vores medlemmer i Vejle Kommune, som faktisk er en ekspert, en arkitekt fra Canada, som har en rigtig stor indsats i det her byudvikling og arbejder med bæredygtige byer, samtidig med at hendes mand arbejder i Lego, synes hun, at hun vil udvikle en model for, hvordan fremtidens bæredygtige byer skal se ud. Og det betyder så, at hun satte sig som mål at udvikle en stor model, bygget af Lego-klodser. Det har taget hende næsten 6 måneder at bygge modellen, som blev udstillet i Akularia til at starte med, og senere flyttet til Vejle Biblioteket. Formålet med projektet er, at børn og unge skal lære, hvordan vi skal udvikle bæredygtige byer i fremtiden ved hjælp af Lego. Lego er en fantastisk værktøj til at visualisere, hvad vi som arkitekter eller ingeniører planlægger for en by. Og derfor synes vi, at det var en fantastisk mulighed at bygge med Lego-klodser til at vise, hvordan fremtidens bæredygtige byer skal se ud. Det vil sige inddrage naturen i byudvikling, ved hjælp af nogle workshops og en bog for mentorer har vi faktisk på Vejle Biblioteket afviklet en række workshops for børn og unge, hvor de har lært at bygge bæredygtige løsninger for bæredygtige byer. Hvad har tilbagemeldingerne været fra de aktiviteter? De har været alle sammen så glade for at kunne sige, at jamen, sådan en by ønsker de sig faktisk. Fordi om igen, så ligner modellen lidt Vejle by i sig selv. Så det at gå på optagelser og prøve at finde naturbaserede løsninger i en by som Vejle har været rigtig sjovt. Selvom byen kunne være hvilken som helst by i verden, så har den alligevel været meget inspirerende at gå på jagttagelse efter en faunapassage eller det hele taget naturbaseret løsning i byen som sådan. Så ja, det har været en stor succes. Ja.
Jamen, tusind tak, Dana, for at give os nogle praktiske eksempler på, hvordan man arbejder med klima i Vejle. Til sidst kunne jeg godt tænke mig at spørge jer begge to, om I sådan i fællesskab kan komme op med 3 gode råd til andre byer om, hvad man skal være særlig opmærksom på i fremtidens klimaindsats. Så jeg kan jo godt starte. I forhold til den klimaplan, vi har lavet, har det været rigtig givtigt, at vi har fået lavet et klimaregnskab, som fortæller noget om, hvor er det udledningerne kommer fra. Fordi så ved vi, hvad det er for nogle retninger, vi skal gå i, når vi skal have reduceret vores CO2-udledninger. Så en ting er at få styr på, hvor kommer udledningerne fra. Men noget andet er jo så også at tænke klimaindsatsen bredt, at nu sidder vi her til miljø og laver en klimaplan, men i og med, at det, der batter noget, det er den adfærd, som den almindelige borger ændrer, så skal vi jo have det ind i alt, hvad vi gør i kommunen. Hvilken undervisning vi laver i skolerne, hvilken måde vi hjemmeplejen kommer rundt, er de på cykel eller i elbil, eller hvordan kosten er i børnehaverne. Sådan at vi skal alle sammen tænke, at klima er en del af det, vi laver. Så det skal også udbredes både blandt medarbejdere, men også blandt borgere. Mm. Det er gode råd. Dana, har du noget at tilføje? Jamen i forlængelse af hvad Jette sagde, så tænker jeg på hvad jeg får tilbagemeldinger fra borgere og fra mit arbejde med at inddrage borgere i hele den her område. Det handler rigtig meget, at vi også i kommunerne skal blive bedre til at visualisere over for borgerne, hvor er det de batter, hvor er indsatsen batter, hvorfor skal det sorteres, og hvordan. Vi skal blive meget mere tydelige i hvad er det, vi vil i vores kommunikation over for borgerne. Men nu siger jeg borgerne selvfølgelig, men det betyder også virksomheder og alle, der skal på en måde skal være fælles om at løfte opgaven, fordi vi kan ikke som kommune stå alene med det. Det skal alle hjælpe os med at gøre en indsats. Ja. Så lav klimaregnskab, sørg for at få det implementeret i alle sektorer og alle dele af kommunen, og gør det synligt over for borgerne og civilsamfundet, hvor det batter. Det er super gode råd. Jeg vil sige tusind tak for jeres deltagelse i at gøre os lidt klogere på Vejle Kommunes klimaindsats. Selv tak.